Jeg arbejder på et projekt, hvor vi udvikler social intelligens til fremtidens robotter. Problemet med de robotter, vi har i dag, er grundlæggende, at de opfører sig kluntet. De kan ikke interagere med mennesker, som om de er mennesker. Helt konkret handler mit projekt om at udvikle naturlige øjenbevægelser. Det har virkelig stor betydning for, om vi kan opfatte dem som mere menneskelige. Jeg vil gerne være med til at sikre, at teknologien gør en positiv forskel for mennesker.